FN har udnævnt den 22. marts til vandets dag. Og rent vand til alle og sanitet, det er også et af FN's 17 verdensmål. Og den her dag, vandets dag, er en rigtig god anledning til at huske hinanden og os selv på, at grundvand er en af de allervigtigste ressourcer, vi har, og noget, som vi skal værne om. Et af de steder, hvor vi passer på vores grundvand, er herude i Lundby Krat, hvor vi har vores helt nye vandværk, som forsyner hele den østlige del af Aalborg. Vi har i alt 113.000 forbrugere, som får rent vand, og derudover er der en masse private vandværker. Men vi håndterer også spildevandet, og det gør vi på en forsvarlig og tryg måde, så vi passer på folkesundheden og bruger spildevandet til at omdanne til energi. Både kommunerne og regionerne spiller en vigtig rolle i forhold til at beskytte vores grundvand. Regionerne giver tilladelse til at indvinde råstoffer, og her er det vigtigt, at vi finder en balance mellem, at vi på den ene side skal udnytte de råstoffer, vi har, men på den anden side så skal vi også beskytte vores miljø og vores grundvand. Derudover så er der rigtig mange, der bor oven på det grundvand, som bliver til vores drikkevand, som vi drikker. Og derfor skal vi selvfølgelig tænke over, hvordan vi, hvilke ukrudtsmidler vi bruger i vores have, og måske helst undgå dem. Og så nogle vilde blomster i stedet for, det er også godt for vores biodiversitet og for insekter. Noget af det, vi gør som kommune, det er, at de områder, hvor vi indvinder vandet fra grundvandet og sender det ud til jer forbrugere, det er, at vi rejser skov og freder naturen derude, så man passer på grundvandet. Vi laver også jordfordelingsaftaler med lodsejerne, så vi kan være med til at frede endnu mere jord og passe på vores grundvand. Og Lasse, så har du stået i spidsen for et helt særligt initiativ i Aalborg Kommune. Hvad er det her? Jamen, vi har droppet vandflasker, og i stedet for får vandet fra vandhanen. Og du kan også være med til at støtte den kamp. Så i stedet for at gå ned og købe vandflasker, så tag vandet fra vandhanen. Det er meget sundere, og det er meget mere CO2-venligt. Jamen, skål!